hvordan i alverden lander man overhovedet på det der? Altså, hvad er det højeste punkt? Det er vel egentlig vingerne, man kan lande på. Men hvor er der loot på statuen? Er der noget loot på statuen? Vi må finde ud af det. Åh, helt ude på sværdspidsen. Der må der være nogle chests et eller andet sted. Er det ikke rigtigt? Ej, hvor er den bare mega cool. Kan man lande på skulderen af ham her? Det var nakken, jeg gik efter, for jeg tænkte, der må der være nogle chests gemt herovre bag ved nakkehårene. Nej, det er der ikke. Heller ikke på selve hjelmen eller noget. What? Vi er latterligt højt op her. Kan man sådan... Okay. Men vildt, der er slet ikke noget heroppe. Det troede jeg faktisk, der ville være. Okay, men vi kan slide ned her. Jeg ved ikke, om vi kan overleve det. Det kunne vi ikke. Au. Au. Okay, så vi har fået de her splashes, som vi kan bruge til at heal op igen. Okay. Men vi laver noget recon. Vi laver noget spider-arbejde, hvor vi ligesom finder ud af, hvordan hænger det sammen. Hvor, hvordan og hvorledes, ikke? Det er ligesom der, vi er. Okay, jeg skal lige lock in. Jeg ved ikke, jeg splasher langt fra alting. Jeg rammer ikke engang noget. Hold kæft, det var kogt, det der, mand. Okay, men der er launchpads hernede et eller andet sted, mener jeg. Men hvad hvis man går foran figuren? Er der heller ikke noget her? Sådan? Og så kommer bygningen. Okay, så man kan... Hvad hvis man landede på... Prøv at tænke at få et klip, hvor jeg sniper ind fra sværdspidsen der. Det bliver jeg nødt til at få. Et klip, hvor jeg sniper ind fra sværdspidsen. Det kunne seriøst være det sygeste klip i mands minde. Er det ikke rigtigt? Mig, der sniper ind fra sværdspidsen. Det bliver vi nødt til at gøre. Hvad sker der for den her fat loot, der er her, mand? Der er også en derovre. Jeg gad godt have fuld HP, før jeg sådan går efter at flække hans ansigt, men... Ej, der var sniperen! Ses. Jeg har en mission! Jeg har en opgave! Kan jeg overhovedet komme helt derop? Det her, det er det fedeste. Ej, der er loot herop. Hvad sker der for det? Der er loot herop. Land. Oh my god. Hvem er det, der skyder på mig? Og hvad er det for noget loot, der er her? Hvad er det her? Der er noget slim. Ej, hvad er det, der sker her? Jeg kan slet ikke se ham. Hvor er han henne? Der! Det var sygt, det der. Det var sygt. Der er simpelthen også en her. Er det ham, der prøver sådan at... Det er bare to bots, der går og nær på hinanden. Altså, jeg kan godt respektere det. Det er bare to bots, der går og nær på hinanden. Giver hinanden lidt pleasure in life. Altså, jeg kan respektere det. Ret vildt. Overvej lige at snipe en heroppe fra. Det er crazy. Det er fandme vildt, mand. Grineren. Kan man også snipe en sådan helt op fra? Det ville jo være sådan... Ej, jeg kan fandme ikke flyve højere. Det var som om, jeg blev blokket der et eller andet... usynligt loft eller sådan noget. Okay, fair nok. Nå. Jamen, mission accomplished lidt tidligere. Altså, hvad skal jeg så bruge de resterende 57 minutter til? Det skete lidt tidligere, end hvad jeg havde planlagt. Og så kan man sige, det tæller kun, hvis man vinder gamet. Er det ikke der, vi er? 100%, der må jo... Ej, okay, prøv at se de der duer, der flyver der. En fed lille detalje. Hallo? Hvem skyder efter mig? Nå, ja, okay. Jeg ser dig, min ven. Jeg ser dig. I see you. Oh! I see you so much. Oh, I see you so much. Ej, det er også træls. Det er træls, når man bliver flækket på den der måde af en bedre sniper. Prøv her. Det er som om din sniper slår lidt hårdere end min gør. Men så alligevel! Hed han Johnny, ham der? Nej, han hedder Omi. Omi Kami. Okay. Hans sniper var ikke bedre end min. Men det var en rent faktisk sniper. Min var en DMR. Jeg burde ikke tage den der shield. Jeg burde bare poppe den her. Okay. Det var to frags. Vi er kings of Mount Zeus. Ja, Zeus-kongen. Zeus-faren. Sovsefar. Alright. Joinks. Lad os se, om vi kan finde flere footsteps. Ellers så tror jeg sgu bare, at vi er mere eller mindre outer her. Er vi ikke det? Eller hvad? Måske vi lige burde heal op. Men alligevel, hvem har brug for 100 HP? Jeg tænker umiddelbart ikke, at jeg har faktisk. Jeg er faktisk nok en af dem, der ikke har brug for det. Jeg tænker, at der er mange, der har brug for 100 HP. Jeg har ikke brug for 100 HP. Men vi pumper lige det her. Ja, yeah, whatever. I'll take it. Vi siger, det er fint.
Så vi ser, om vi kan finde nogle bad boys herude. Som vil lege med mig. Hvad så der? Er der nogen, som vil lege? Det er mega fedt, det her nye tema her. Det kan jeg altså virkelig godt lide. By the way, I ved godt, jeg vinder det her game, ikke? Det er ikke nogen tvivl om med. Prøveskud. Advarselsskud. Prøveskud. Advarselsskud. Hvad man nu kalder det. Rearranger mit våben type skud. Og så er no-scope skud her. Det er så ulækkert, når jeg gør det. Det er så ulækkert, når jeg no-scope på de her skud. Hvorfor er det, den ikke virker? Hvorfor er den ikke virker? Hvad sker der her? Er det en bot? Hvad sker der? Må jeg så løbe imod hinanden? Jeg er sgu ligeglad. Altså, så charger vi bare. Hvis det er det, han vil, så charger vi hinanden. Han skal ikke tro, at han er den eneste modige, altså heroiske figur i den her lobby, der bare løber hen mod sine modstandere. Jeg ved, hvor meget sigtet det sådan wobbler, når man hopper med den her. Jeg synes, jeg havde nogle okay no-scopes. Jeg synes, sigtekornet var der i hvert fald. Vi løber længere ind. I farzonen. Jeg har spottet en fjende. Den her diamant, de har tilføjet, kan noget faktisk. Kan faktisk noget. Det er en fin afstand til diamanten. Det er bedre end at have en riffel. Ja, den er hissig, diamanten. Det er den altså. Den er hissig, det er den. Den er effektiv. Altså, vi skal helst have lidt kortere distancer end the big boy sniper. Det er klart. På for lange afstande, så er det jo 10 gange bedre at have en almindelig sniper. Men på de der sådan mellemlange distancer, der er den bare helt genial. Der er den helt, helt genial. Hvad skal der her? Wow. Jeg ville egentlig bare have flået ind i hovedet af ham der, men der var en til. Der var en til. Og det gjorde det lidt nøjeren, at der var en til. Jeg tænker faktisk næsten, at han bare kommer løbende ind i ansigtet af ham der. Nej, det gør det ikke. Der var en til herover til venstre. Jeg synes ikke, det er færdigt. Begge to bare sådan plukker på mig. Han var der i vinduet. Sådan det. Sådan det. Sådan det. Og sådan det. Altså, jeg kan slet ikke se dig. Altså, jeg kan slet ikke se ham. Hvordan er det færdigt her? Nogen, der kan fortælle mig det? Jeg kan slet ikke se ham. Det kan være, han havde det der scope, hvor man sådan varme registrerer folk. Det er så også nasty. Nå, men de går gerne lige af på hinanden, så kan jeg lige heal op. Jeg skal have ladt den her ting også. Jeg fik sat med, at ramte ham lækkert. Men må ikke han er et bedre sted nu? Jeg føler lidt, at han er blevet nappet af ham den anden. Der ligger i hvert fald nogle ting der. Eller hvad? Er det et shield, det der? Hvis det er et shield, det kan jeg simpelthen ikke passe. Jeg hader shields. Nå, han er dernede. Okay. Dernede type shit. Må lige prøve at høre. Spiller Batman uden lyd, eller hvad der sker her? Fordi det føles lidt som om. Sidste skud i bøsten. Og så lykkes det bare. Oh. Ja. Der er ikke meget HP her, men igen, hvad er det også, vi skal bruge det til? Havde du noget... Ej, hvor lækkert, vi bare lige får foræret et medkit her. Og sådan set også nye friske vinger, måske. Jeg ved ikke, om de er friske, men de var der i hvert fald. Friske vinger, som var det fra KFC. Hvor mange bags havde du? En. Jeg tror, jeg skal beholde min medkit, så. Nope. Jeg tager ikke den der service ting. Du kan ikke tvinge mig til det. Not gonna do it. Okay, så tager vi Jason. Så tager vi Jason. Alright. Så vi har DMR og Assault. Jeg tænker, det er the way to go. Nå. Hvad er vi ude i her? Vi skal ud og flyve, er ikke sådan? Gå flyve på de drenge her, på de boys. Det vi har lyst til at høre, det er voice. Voicecom.
der siger enemy spotted. Det er det, vi har brug for. Enemy spotted. Vi har brug for det. Hvor er der nogle boys? Vi skal i hvert fald ind i cirklen. Det er den her vej. I stedet for at bruge vingerne. No fuel. Okay, super. Jamen, vi bruger vingerne. Det var vingerne. Eller hvad? Jeg kan godt spare dem lidt. Jeg skal i hvert fald ikke svømme over det vand her. Det er 100.000. Det gider jeg fandme ikke. Vi sparer vingerne. Vi sparer vingerne. Kom bare. Ja, sku da. The big boy bil. Det er altså i orden. Åh, lidt offroad her. Der bliver skudt herovre. Genialt. Genialt. Sig mig gang, var det ikke der, jeg kom fra? Der er en medallion dude her. Kæft, jeg kan høre det langt væk fra. Er de op eller ned? Det er så mit spørgsmål nu. De er fandme ned. Sorry. Det er virkelig kæder. Der, jeg kan høre tre. Jeg kan høre tre. Der er også en her. Der kommer en her også. Hvor er det sindssygt. Der kommer en mere. Hvor er det sindssygt. Hvad fanden sker der? Nå ja, sådan kan man selvfølgelig også bare smadre lorten. What? Hvad sker der, mand? Okay, medallion playeren, han er her stadigvæk. Han er her stadigvæk. Ham med medallion. Hvad sker der for det, mand? Tjekker lige, om han havde friskere wings, som der. Det havde han ikke. What is happening, guys? What is happening? Så hvad er det, der ligger der? Den har... Binger. Nå, det er en SMG. Ja, den tager vi. Okay. Jamen, der er gang i den. Så ham med medaljen, han er her så stadigvæk den her vej på. Han har nok ikke rigtig haft lyst til at engage, hvilket jeg forstår. Men, buddy, nogle gange så bliver du nødt til bare at grow up her. Og jeg har taget medkit med i stedet for. The Wings of Justice. Han er lige herovre. Det er som om, han nærmest ikke bevæger sig. Så derfor så tager vi lige lidt high ground på ham. Eller hvad? Hvor er han inde? Jeg tror, jeg har fået mit svar. Han sad simpelthen og campede og ventede og goggede. Bro, det er unranked for dig et liv. Jeg bliver nødt til at være ærlig. This is how it's gonna go down. Jeg tillader no disrespect of the statue. Jeg har gjort mig til keeper of the statue. Den her fine granitstenstatue. Det er kun min helt ren, hellige, pure fusseluser. Den var dupe hen over den. Okay? Ikke jeres beskidte bundefødder. Jeg vil ikke have det. Jeg er nu blevet til the protector. Projector of the protector of the statue. Og sådan er det. Og hvis der er andre, der prøver at lande på den. I'm coming for your mother effing butthole, okay? I choose violence. Det er sådan, det går ned. Ham der. Okay, han tror nok rigtig, han er smart. Han er sådan lidt, jeg kan også prøve at lande på. Lad mig lande her også. Jeg er også god til at spille Fortnite. Nope. Jeg har aldrig set en være så bange før. Det er sådan mit udgangspunkt, der jeg har aldrig set en være så bange før. Det går. Kom. Hallo? Stop nu med at være så bange! Kom nu frem, mand! Hvad ved du? Hvor er du? Hvad kan du? Ja, det er i orden. Er det i orden? Det er godt lavet. Hvor meget skjold har han? Nej, kom bare. No disrespect til dig. Men fuck dig. Okay. Victory crown. Så du har lige vundet et game. Sucks to you. Be you, daddy. Jeg har skidt på ham der, man. Fuck ham, man. Hvad tror han kan, man? Som om han har fået lov til at rende rundt på min statue. Nah, boy. I don't think so. Nah, boy. Dope.
Lad os tage sådan en guard chest. Oh my god, hvad sker der for, at der rent faktisk er en her? Der er simpelthen no way. Altså, det er en ægte, der tror på det her. Også bare fordi, at jeg er så psykopatisk low, som jeg er. Nå, han står simpelthen stadigvæk deroppe, okay. Og sniper. Got it. Jamen, der var i dit kill, buddy. Prøv at høre. Der var i dit kill. Der var i dit kill. Du havde chancen. Du havde mange chancer for at dræbe mig. Men du valgte at være en lille sucker i stedet for. Og ved du, hvad du så får? Ingenting, mand. Det var du får. Nothing. Men vi skal tilbage og forsvare den her statue her. I mean it. Okay, der er skud flere steder. Hvad gør vi først her? Og der er en, der er i gang med at hygge hernede. Grineren. Grineren. Nå. Hygge nok. Oh my god. Hvor fanden kom du fra, mand? Åh, der er du, din flotte fyr. Flotte statue. I love you so much. I love you so much. Alright, lad os lige prøve at lande lidt længere ned den her gang. Se om vi kan få lidt bedre ting og sager, ja? Nå, lad os tage den her. Så er vi ligesom i gang. Så er vi ligesom equipped to slay. Oh, that is. Oh yeah. What's happening? Så hernede er Zeus. Det er hans throne room, eller hvad man kalder det. Statue room. Okay. Alt er godt. Indtil videre. Vi kan godt lige bruge noget HP, men stadig rimelig godt. Der er et land, der har gang i noget her. Han kukker. Det er lige meget. Han kukker bare. Han kukker bare alt det, han vil. Vi outplayer ham gang på gang. The gatekeeper shotgun. Lad os tage den. The gatekeeper. Okay. Vi skal virkelig have noget healing her. Ellers så kan vi... Så er vi simpelthen ikke equipped til at beskytte statuen. Uh-oh. Han er ovenpå, så. Fedt. Tak for det. Det var lige The Weeknd. Som lige flækker os rimelig hårdt med et vanvidsvåben. Jeg troede The Weeknd, han var gået på weekend, men det er han ikke. Han er stadigvæk cooking. Han er herude i bedste sendetid. Hold da op, han har ikke helt fået fri fra arbejde. Men han bliver måske faktisk fyret her. Ja, nice try, Weeknd. You deserve it. Hallo, og lige et øjeblik. Lad os lige try that again. Jeg ved, hvor det bedste loot egentlig er. Åh, der er mange her, mand. Delicious kind of game. Kan man ikke komme ind i de her bygninger fra siden? Og jeg burde tage det første våben. Der lå et våben lige der. Jeg burde så meget taget det. Jeg løb lige forbi et våben. Hvorfor gjorde jeg det? Jamen spade. Din spade, Johnny. Tag nu bare det våben, der ligger lige foran øjnene af dig. Okay. Ikke helt dumt. Ah. Han er væk. Han vil ikke noget at trykke på. Jeg burde måske lade her. Han er altså rimelig ilde tilredt ham her. Hvad var det, der var der? Som jeg overhovedet ikke kan få fat i. Vil du ikke nok være sød og fat noget at spille? Okay, jeg har stadig ingen close range weapons. Der er en SMG i det mindst. Der er shotgun. Jeg tror, vi er klar på at hygge her. Det kunne godt være en bot, men jeg er ikke sikker. Der er sådan okay mange spillere her, er det ikke det? Altså sådan... Det virker lidt til, at der er en håndfuld i hvert fald. Nå. Ah, okay, det kan jeg godt lige se det der. Lækkert nok. Just juice, my guy.
Vi skal have smidt nogle af de her rifler her. Ej, har jeg smidt shotgunen også nu? Det var der ingen grund til. Hvorfor har jeg det? Så der er en, der lige er ziplinet op her. Jeg havde håbet på, at vi kunne nappe ham sådan lidt mere stealth, men... Okay. Der er en, der svømmer. Det er altid træls at blive fanget i vandet. Med vilje crasher jeg bare helt... Nej! Med vilje crasher jeg hele vejen væk. Bare for lige at få lidt afstand på ham, for jeg tror ikke, han løber efter mig alligevel. Jeg skulle bare lige have noget afstand til ham. Havde lidt på fornemmelsen, at han alligevel ikke fulgte efter mig. Han ville hellere beholde sin precious high ground. Jeg så ham lidt for sent. Men der er en sniper op på statuen. Okay. Hvad er det der for noget, ligger noget? Gatekeeper shotgun? Den har du da ikke fået herfra, har du det? Åh, oh, det var en... Jeg tror det var mythic'en. Det var det ikke. Nå. Ja, ja. De er meget... Jamen for søren da. Som folk, de gerne vil lege. Men guys, der står altså en sniper heroppe på toppen. Bare lige så I ved det. Og hvis der er noget, vi ikke finder os i, så er det simpelthen the disrespect. Nå! Det var der simpelthen en, der havde afgjort for mig. Jeg finder mig jo ikke, det slander. Men der var simpelthen allerede en, der er blevet fuldstændig deleted. Den ser meget gul ud, den der. Jeg tog fejl. Jeg troede, du var der. Så hvad er chancen for, at du stadigvæk står deroppe? Jeg er godt ramt. Men vil du afslutte, hvad du har startet, eller hvad? Så må du lige sige til, min ven. Fordi du står på min statue, bare lige så du ved det. You are standing on my statue. Just so you know. Er det noget, du ved, eller hvad? Der er kun plads til én mand på den statue, brother. And it is me. Det er set bedre, det er set bedre, det er set bedre. Hvor han bare søg ham der! Hvad sker der for, at man rammer? Jeg er så tæt på at gå overleve den her. Jeg ved, der ikke er noget loot herinde. Min HP er sådan ikke tilstedeværende. Bare lige så I ved det. Det er en bot, det der. Det må det være. Jeg er ligeglad, hvad fanden det er. Det kan også godt være, at du er en, der står og shuffler sit inventory. It's mine and only mine. My statue. My statue. Og jeg vil ikke respektere andet.
Vi har jo medaljongen på, så alle kan se os og sådan noget. Så vi har en skydeskive på ryggen. Men det er stadigvæk. Det er lidt lige meget. Vi flækker alligevel bare folk. Okay. Hvad skal der her? Det er det, der sutter ved at bruge servicetingen. Det sutter nemlig rigtig meget ved at bruge servicetingen, det der. Det er, at... Åh, øv. Åh, hvor er det løgn! Okay, nyt POI. Brawlers Battleground. Jeg har landet rigtig meget i underverdenen. Det var da jeg startede med at lande hele tiden. Jeg så bare, der er kommet noget nyt. Her lander vi. Og så blev jeg forelsket i det, og har bare landet der lige siden. Den her video har jeg så forsøgt at lave det lidt om ved at lande ved Mount Olympus. Være Protector of the Statue. Men jeg mangler stadigvæk Brawlers Battleground. Der er jeg ikke prøvet at lande endnu. Så lad os prøve at se. Der skulle... Der skulle vel også gerne være en medaljon. En et eller andet halløj, som man kan samle. Et event. Hvad ved jeg. Og nu har vi ligesom prøvet at få fat i Zeus. Det var godt nok det er lidt af en opgave deroppe. Jeg tror faktisk, det er det sted, der er, potentielt sted er det sted, der er allerfest i spillet. Men lad os lige prøve at se på det her. Det ligner sådan lidt Ruined Reels faktisk. Vi har masser af andre, der, i hvert fald to andre lige over os her. Jeg tror, vi er landet i sådan okay... Ja, så der er simpelthen sådan en guard chest her. Kan vi bare løbe lige ind til den? Åh, lækkert. Hvad skal jeg ikke starte der? Okay. Ja. Oh, the lagness. Okay. Så vi har et par stykker, der lander lidt sent her. Lander her? Oven på mig. Okay. Så de... Okay. Okay, I'll take it. I'll take it, guys. I landede lidt for sent. Ej, jeg landede faktisk også rigtig godt den her gang. Herude. Seriøst? Nå, okay, vildt nok. Det var da en suspekt vej at flygte. Altså hvis man skal flygte, så er det da en weird vej at flygte. Du løb simpelthen ud igennem hoveddøren. Er du oven på mig nu? Du har en shotgun. Respekter det. Du healer. Jeg respekterer det 100%. Jeg respekterer det 100%. Hvad sker der for det her? Hold da kæft, mand. Au. Det var fire. Fire hurtigt. Fire hurtigt. Fik jeg kisten der? Eller hvad? Nej. Det var da nogle hurtige kills, jeg fik der. Det var lækkert. Ja. Okay, jamen ja, jeg ved ikke rigtigt, hvad vi gør her. Jeg ved det ikke rigtigt. Skal vi godt nok smide vores AR? Ja, lad os bare lige komme afsted. Vi skal lige tilbage her. Vi skal op til brawler-tingen. Og finde ud af, hvordan det lige er det okay. Hvordan det er, det fungerer. Fordi der er vel noget et eller andet, man kan tage heroppe, ikke? Det er gået meget godt indtil videre. Så her er det sådan et centrum, ikke? Er der et eller andet, man kan... Ja, der er også en statue der, okay. Nice. Okay, der er en oven på der. 100%. Altså, der kan så nemt være nogle andre, men så alligevel...
Der ser ikke sådan super lootet ud, faktisk. Og nu har jeg faktisk ikke mit ranged våben. Som jeg 100% ville få gavn af her. Og så skete det. Vi fik lukket en spiller ud fra hans skjul her. Hvad er det helt seriøst? NPC'er, der rammer så godt. Okay, så nu fik vi startet eventet. Og med det samme var der en anden dude, som bare var sådan lidt... No way, jeg flækker dig i røv. Jeg vil ikke finde mig i det. Heldigvis for os, så var han røv til det spil her, så... Så vi kan være lidt ligeglade med, hvad han har lyst til at gøre ved mig. Er det ikke noget med... Jeg tror faktisk, guderne de dør endnu hurtigere af stormen i den her sæson, end de tidligere har gjort. Hvilket er sådan lidt lækkert. Ja. Så lad os lige prøve at se, om de stadigvæk er i live. Altså, der er... Oh shit. Okay, så de er ikke døde i hvert fald. NPC'erne. Og jeg har ikke lige umiddelbart noget healing. Hvad fanden gør jeg her? Er det ikke psykopatisk risky, det her? Åh, han droppede et medkit. Han droppede et medkit. Okay. Er der så en et... Nå, så der er flere NPC'er, jeg skal have fat i, eller hvad? Der er flere NPC'er, jeg skal have fat i. Så der er en NPC, der er løbet væk, eller hvad? Som jeg skal finde placeringen på, før jeg kan fortsætte, eller hvad? Hvor fanden er han? Hvad sker der? Nej, hvor weird! Har vi bugget lortet, eller hvad? Okay, der er steps her. Okay. Jeg har 56 liv her. Sutter rigtig meget. Jeg er nærmest død her, mand. Hvad sker der for det? Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at udfordre dem der alligevel. De gjorde sådan rimelig ondt i pøllehul, dem der. Så det er Ares. Er det ikke ham, der gør, at ens assault rifle slår hård eller sådan et eller andet? Eller range webs? Kæft, der er meget recoil på den her badass. Jeg dør så meget her. Eller hvad? Okay, det var faktisk nemt nok at få ham ned. Nu skal vi så bare lige huske... Ja, det er en assault nemlig. Nu skal vi så bare lige huske, at... Igen, vi kan ses på mappet. Nu. Hvad var det, han tabte en 2 shields? Og det gjorde han. Nå, okay, du griner nok. Jeg prøver det. Så skal vi bare ind igen. Okay. Altså, presset, det er vist en underdrivelse. Så vi kan faktisk flyve ind og tage Zeus' også, ser det ud til. Vi skal godt nok håbe på... Ej, okay, vi er godt nok ude på en løbetur her. Før HP her. Så skal vi håbe på, at der ligger et medkit herinde også. Ellers så... Vi har kun 3 bandager, vi dør det her, gør vi ikke det? Stormen tigger i det mindste kun for... Okay, vi vil løbe tør her. Hvad er der her? I am scrying your fate. Check back later. Tak for lort. Tak for lort. Jeg er måske også lidt hissigt af mig, at jeg vælger at gå efter den anden medaljen, i stedet for bare at sådan straight up overleve. But here we are, ladies and gentlemen. But here we are, ladies and gentlemen. Og nogle gange skal man også bare gå efter, hvad man føler for, og se nu her. Kan I mærke det? Kan I mærke stemningen? Nu har vi 2 af dem. 25 tilbage, 5 kills. Problemet for mig er jo så bare, nu har vi 2 medaljens. Alle kan se os på kortet. Og vi kommer til at komme ind i cirklen voldsligt, og jeg ved bare, at der står folk og venter på os. Hvorfor vil de ikke gøre det? Hvorfor kan jeg ikke bytte de våben her?
Jeg ville da også gøre det, hvis jeg var dem. Man ved, man kan få både medallions og webs og alt muligt hissigt, hvis bare man venter på mig. Vi har 44 sekunder. Åh, er det rigtigt? Den ene af dem, det er speed til gengæld. Så vi er pænt hurtige her. Ej, hvor bliver det noget lort. Jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at poppe den, inden vi løber ind. Men ærligt, det ville også være noget lort, hvis vi bliver skudt på vej ind i cirklen. Hvor er jeg popper den her? Og så må vi lige se på det. Jeg har ingen movement speed her. Altså ingen movement. Okay, men vi er her. Jeg skal lade den her. Vi er stadigvæk i live. Psycho game, faktisk. Men igen har vi sådan en cirkel i røven her. Men vi er også selv ud om det. Spørgsmålet om det havde været federe, jeg havde gået efter en limb record. Fordi jeg fik faktisk de der fire rigtig hurtigt. Og så har jeg brugt tiden på på den der gud i stedet for. Men hvis jeg med det samme var gået videre til det næste sted. I stedet for at i stedet for at få medallions og webs og sådan noget. Så kunne jeg fandme have fået mange. Der er noget cover hernede. Jeg kan slet ikke se ham. Nej, når han stak helt der, eller hvad? Og jeg ramte ham. Tjekker bare lige, om der er noget, vi kan bruge her. Det var der sådan set. Meget endda. Seriøst! Og bilen kommer bag os. Og bilen kommer bag os. Og bilen kommer bag os her. Jeg havde håbet på, at jeg lige kunne lade min våben og chill lidt her. Jeg kan også se, at det kan jeg glemme alt om. Wow. Det var ikke meningen. Han kunne sagtens bare stå med en sniper og glo, ligesom han gjorde sidste gang. Men hey, vi stadigvæk kan leve. Ja, der kom den. Det var det, jeg sagde. Typen. Kender ham. Typen, der bare står med en sniper og gokker den fucking sindssygt af. Nej, så var det bagfra det der? Den anden? Der er også en bag ved mig, jeg er ret sikker på. Stadigvæk i live. Hvad er det her? Altså, vi har plads til den, så. Hvorfor ikke? Jeg aner ikke, om der stadigvæk er nogen bag ved mig. 10 tilbage. Hvad er alt det her for noget? Altså, lidt cover er bedre end ingen cover. 6 kills? Nå, nå.
Ja. Det er der okay game der. Okay game. Det har været et langt game, har det ikke det? Det føles langt, fordi vi har brugt rigtig lang tid på det der med guderne. Nej. Okay, respekt. Hvem er du? Hvor er du? Ej, kom nu. Okay. Okay. Jeg har ingen overblik over, hvor han er. Jeg havde lidt håbet på, at der var noget, og de skyder derovre, så det er ikke efter mig. Jeg havde lidt håbet på, at jeg lige kunne finde noget. Det er sygt, man får det movement her. I vandet. Man kan sætte med hurtigt bevæge sig igennem der. Er der ikke... hvorfor er der ikke rifts her omkring? Kan du fortælle mig, hvorfor der ikke er det? Burde der ikke være rifts en masse lige her? Okay. Så. Godt kørende! Der er en medaljen. Jeg har virkelig lyst til at gå efter ham her. Det har været et langt game, som jeg ikke har lyst til at smide nu. Men samtidig har vi en medallion-spiller lige her, som kan give mig den tredje. Og det vil være kæmpe, hvis jeg fik den. Hvis jeg kan finde ham. Jeg kunne også nemt bare blive snipet selv. Det ligger der også okay meget herovre bagved. Altså sådan lige her foran mig et eller andet sted. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Altså lige her omkring. Ja, lige ind i det hus der kunne det godt være. Det går nok ikke så godt, vi ikke har nogen wings her. Skulle man prøve at komme over efter det, eller hvad? Det var 5. Hallo medaljen fyr. Du sidder du helt seriøst bare et eller andet sted herinde i huset og gemmer dig, eller hvad? Altså han er her et eller andet sted. Sidder og gemmer sig. Jeg har 20 sekunder, og dem vælger jeg altså at bruge lidt mere konstruktivt nu. I hvert fald forsøge at bruge dem mere konstruktivt. Jeg kan vel godt hoppe ned her uden at miste, kan ikke det? Jo. Fordi der var så meget lort herovre. Jeg tror faktisk lige, at hapser den der. Og så håber jeg på... Ja. Det er det, jeg mener. Brug dem lige konstruktivt, de her minutter, vi nogle gange... Eller sekunder, vi nogle gange har til rådighed. Inden det går løs. Fordi Medallion Boy, han virkede ikke til, at han havde lyst til at slås overhovedet. Jeg tror faktisk lige, jeg tager et ride. Hvad så Medallion Boy? Hvor er du henne? Du skal altså også til at ud, skal du ikke det? Eller har du tænkt dig bare at blive siddende? Det kan selvfølgelig også være, du har. Nu har jeg ikke en sniper længere, desværre. Men jeg fortryder det ikke. Okay, hvad så Medallion Boy? Kommer du så flyvende nu? Med fuld fart med dine vinger, eller hvad? Jeg kan ikke komme op her. Det var da sådan okay meget irriterende, faktisk. Hvor fanden er han? Han skal jo ind. For guds skyld, Medallion Boy. Du skal sgu da inden for cirklen. Eller hvad? Eller er det noget, du er stoppet med? Hvor fanden er du? Altså, hvor fanden er du? Medallion Boy. Tell me, Medallion Boy. Okay, så han er rykket videre. Så han er flået. De opdater så pisse langsomt. Og der er en bil der. Det kan sgu da være, han bare kørt. Det kan også være, at det var en helt anden. Der er 2 biler heroppe. Nice. Må jeg lige komme og hygge?
Prøv lige at fortælle mig, må jeg være med her? Og i den sidste, det er sådan en... Jeg sidder under en bro og gokker den af, spiller. Der er lidt på fornemmelsen, det godt kunne være. Svært at forbedre looten, det her. Hvad med den sidste medaljen? Er den ikke taget, eller hvad? Jo. Jeg håber på, at jeg kunne få alle medaljer, så. Det er altid hygge. Hvad er det her? Okay. Hvor er han så henne? Det er spørgsmålet. Det er spørgsmålet. Hvor meget... der er ikke meget tilbage i den her. Der er nok. Okay. Så han sidder et eller andet sted bare og gokker den af på sig selv. Og vil bare nødig tabe det game her. Ellers så havde han sgu været over at hygge. Han havde virkelig muligheden. Åh, var det bagfra? Det var det. Grineren. Okay, så han er ikke helt færdig med at spille åbenbart. Jeg troede han var helt færdig med at spille. Jeg troede han var sådan lidt, jeg gider ikke spille mere. Men det er ikke tilfældet. Han er faktisk stadigvæk i gang med at spille computer. Det var sådan set meget fedt. Nice. Men skal du ikke ind i cirklen på et eller andet tidspunkt, eller hvad tænker du? Det er du måske stoppe med. Okay. Der er en velgerne ind i cirklen. Forståeligt. Jeg er herovre. Ej, ikke det der buske noget der. Klar på noget shotgun gameplay. Jeg har en legendary, hvad med dig? Kæft, jeg ramte lort der, men altså, han fik også bare lort i ansigtet. Skovlede ind i ansigtet. Jeg ramte bare skrald der. Men det var nok. Kæft, et langt game. 22 minutter. That was a long ass game, man. Men vi fik den. Så nu har vi taget Zeus, vi har taget, der var det Ares, jeg kan ikke huske det. Lad os prøve at tage til underverdenen nu. Der er en af underverdensstederne, jeg vidste, eller har jeg også taget begge dem? Right, lad os prøve at tage derhen og hygge anyways. Kan det passe, at det ene sted er ulve, og det andet sted er sådan nogle dudes i miniskørt? Nej, jeg kan ikke huske, hvad de er på. Men det er 2024, så altså, de skal bare have det på, de har lyst til at have på. Men kan det ikke passe, at det er ulve det ene sted, og så er det dudes det andet sted? Jeg tror, jeg har prøvet begge steder dernede også. Det er dernede, den ene, det er Siphon-medaljen, hvor man leecher, siphoner liv, når man plukker folk. Nice. Og den anden er det movement, måske. Jeg kan ikke huske dem alle sammen. Men lad os prøve at lande der sted. Det er der, jeg ikke plejer at lande. Jeg plejer nemlig at lande over i underverdenen. Det her, det er så The Grim Gate. Måske gaten til underverdenen, eller hvad. Ja, så lad os prøve det. Her skulle der altså være et eller andet event herinde. Nå, det kan godt være, nej, det er sgu nok her, fordi jeg kan se, der hænger ulvehoveder her, så det er nok ulvene, der er her, ja. Okay, lige med at huske det hele, og så er det dudes, tror jeg nok, det andet sted. Lad os se, hvor lang tid vi overhovedet overlever. Står bare og tager tønder midt i ingenting. Ingen cover, nothing. Står bare og farmer nogle tønder. Okay, jeg kan bedre lige mine chances nu med en shotgun. Så vi har altså dudes, der svømmer hernede. Hvilket gør mig lidt små klar på ting. Hold stop. Det var ikke færdigt der.
Så jeg har lidt et problem, fordi at der er lidt for mange her til mine. Jeg skal lade alt for meget her. Nej, problem, det var en frenzy. Jeg kunne godt have fortsat. Det var en frenzy. Åh, lort. Det var en frenzy. Jeg kunne godt have finished ham. Jeg troede, jeg havde en gatekeeper shotgun, og ikke havde flere skud efter de første tre der. Nå, okay. Så jeg kunne godt have finished ham. Kæmpe my bad situation. Ej, hvor åndssvagt. Jeg kunne sagtens have fået ham så. Jeg troede, det var en gatekeeper, jeg rendte rundt med. Med tre i skud, og så var det ligesom det. Lidt nederen. Men ja. Stadigvæk in it to win it. De er ikke helt færdige med at gå hinanden ind heroppe. Man kunne jo være heldig. Jeg får et enkelt tap. Åh, jeg får ingen af dem nu, gør det. Det var jeg bare dør her, straight up. Straight up bare dør her. Øj, der bliver slettet folk her. Shotgun. Hun bliver pillet bag for os her. Ej, det er også oppe på bakke. Respekt. Øj! Epic! Shotgun lige i røven, har man slet ikke hørt. Arh, der er mange her. Det synes jeg bare ikke, der plejer at være. Men hold da op, der var gang i den. Oh no, okay game. Well, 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 would you look at that? Vi døde. Men det var en okay game, vi fik sgu nogle kills, før vi blev bollet i nukkehullet bagfra. Det var sgu okay, det var hederligt. Men lad os lige run it back, vi kan gøre det bedre, vi kan gøre det bedre. 100. Okay, jeg tror også bare lige, jeg crasher her. Åh, oh, det gør jeg ikke. Never mind. Jeg troede, jeg crasher her. Ej, jeg tror. Men jeg gjorde en. Du skal ikke komme her, tror du kan noget. Du skal ikke komme her, tror du kan noget. Du skal ikke komme her, tror du kan noget, boy. Nope. Så kommer jeg efter dig. Helt lækkert her. Hvor er du henne? Au, for helvede. Nå. Jamen, jeg kan jo åbenbart ikke gøre det bedre. Hvad skal du for det? Kæft, der var mange kills ud på den der lille ø der. Hvor jeg dræbte ham den ene. Der var to, der døde før det. Der havde man bare killing frenzy. Og ham der, han gjorde lidt nas. Det gjorde lidt ondt. Det kan ellers ramte okay på ham med SMG'en. Men Ladies and gentlemen, tak for i dag. Jeg håber, I vil like videoen. Brug min supporter creator code Johnny G. Og så ses vi i morgen i den næste.